Folkens, i dag vil jeg vise nogle af mine nerfpistoler. Og jeg har så en her, blå, og er plads til 5 skud i hver sin side. Og her tænder man. Og så her, den er til, der på begge sider. Vi se. Der. Og så her. Den er til at tage den her af. Ja. Så ja. Så 10 skud heri. Og så har vi heroppe. Lige her. Åbent et skud, der sætter sig fast hernede i. Så det er rimelig nice. Og den er elektrisk her, så batterier i. Der sidder 3 batterier i. Og så har jeg søjen her. Det er en hvad skal jeg sige, den hedder Strive. Og den har så et magasin her, som man kan trykke på den her knap. Ej, det var den, man tændte med. Og den bruger også batterier her i. Den her knap her, den er til at få magasinet ud, sådan her. Der kan sidde 6 skud i. Så. Men jeg har puttet 7 i, fordi der kunne godt være lidt plads til det, men og det er jo bare på op. Så der er plads til også så en her til skulderen, hvis man lige har så en i orange. Så ja. Så har jeg så en her. Den har sigte til skulderen og sådan noget, og den bruger også batterier lige her. Larmer meget. Der kan sidde 10 skud her, der sidder kun 9, fordi der mangler lidt lige her. Så, og der kan man også åbne heroppe. Bare sådan. Så hvis der skud sætter sig fast. Så. Ja. Så har jeg så en mega her. Og de skyder så med sådan nogle store skud her. Så og den skyder ret kraftigt. Og når den skyder, så laver den sådan en pivlyd-agtig. Ja. Og her lader man. Så den er mega god til at skyde langt med og sådan noget. Ja. Jeg sådan her. Det er en af de lidt mindre, men der sidder en knap her. Jeg trykker på den og får den her ud. Så er det bare et skud i. Der kan sidde 6 skud i. Og jeg glemte lige den røde, der var jeg lige vist lige før. Der kunne også sidde 6 skud i. Så her lader man lige heroppe og trækker bare tilbage. Så den her, der kan sidde 2 skud heroppe, men der sidder kun 1. Så er der plads til der kan sidde 4 skud heroppe, hvis nu man ikke har plads lige heroppe. Så man trækker jo bare tilbage. Så ja, den her store en her, det er så en sniper, men det er ikke rigtig helt en nerf-pistol, men har det her mærke her, og den kan sættes fast. Den kan sættes fast der, og så den her, den kan sættes herop, ind her, og cirka sådan der.
Så, og her lader man. Så når vi skal have skud i, så er det bare sådan at knække den. Så skuddet skal sidde her. Så det er for i dag, så vi ses folkens.